I begyndelsen skabte Gud himlen og jorden. Jorden var dengang tomhed og øde, der var mørke over urdybet, og Guds ånd svævede over vandene. Gud sagde, der skal være lys, og der blev lys. Og Gud så, at lyset var godt, og Gud skilte lyset fra mørket. Gud kaldte lyset dag, og mørket, det kaldte han nat, og så blev det aften, og det blev morgen, første dag. Og på den sjette dag sagde Gud, lad os skabe mennesker i vort billede, så de ligner os. De skal herske over havets fisk, himlens fugle, kvæget, alle de vilde dyr og alle krybdyr, der kryber på jorden. Gud skabte mennesket i sit billede. I Guds billede skabte han det. Som mand og kvinde skabte han dem. Og Gud velsignede dem, og han sagde til dem, bliv frugtbare og talrige, og opfyld jorden, og underlæg jer den. Hersk over havets fisk, himlens fugle, og alle dyr, der rører sig på jorden. Og Gud så, at det var godt. Thank you.
Velkommen skal I alle sammen være her i Sankt Michaelis Kirke til de 9 læsninger. Og det er meget idyllisk udenfor, der begynder sneen at vælte ned. Og det her er på mange måder, for mig i hvert fald, en klargøring til jul. En sådan sindsstemning, der på en eller anden måde lige bliver kalibreret og tunet ind på, nu er vi der snart, det er snart jul. Og så inviterer vi indenfor i kirken, et sted, hvor vi kan få lov til at være. Der er god plads herinde. Og derfor vil jeg også bare invitere jer til at være her, nyde det, sug til jer af både de gode sange, vi skal høre her fra vores fantastiske, dygtige kor, St. Michael Voices, og høre de tekster, vi skal høre fra, som Natasha og Kjeld og jeg selv vil læse op. Og så lad julen få lov til, og dens budskab få lov til at ramme os på en eller anden måde. Så hjertelig velkommen skal alle sammen være. Lad os begynde den her gudstjeneste med at bede. Tak fordi, at du er her. Og tak fordi, at vi kan fejre jul snart. Vi beder dig om, at det her må være et sted og et tidspunkt og et arrangement, hvor vi kan få lov til at blive tunet ind på, hvad julen handler om. Og vi må få lov til at opleve bare lidt af den fred, som vi så inderligt længes efter. Vær med os alle sammen, og vær med koret, og vær med os, der skal læse, og vær med hver en, som sidder her i kirken her til aften. Du ved, hvad vi tænker på, og vi beder dig om, at vi må få lov til at få fri nu. Amen. Så skal vi lytte til den anden læsning, og Natasha vil læse. Slangen var det snedigste af alle de vilde dyr, Gud havde skabt. Og den spurgte kvinden, har Gud virkelig sagt, at I ikke må spise af træerne i haven? Kvinden svarede slangen, vi må gerne spise af frugten på træerne i haven. Men frugten på det træ, der står midt i haven, har Gud sagt, at vi ikke må spise af og ikke røre ved, for ellers skal vi dø. Men slangen sagde til kvinden, hvis skal I ikke dø, men Gud ved, at den dag, I spiser af den, bliver jeres øjne åbnet, og så bliver I som Gud og kan kende godt og ondt. Kvinden så, at træet var godt at spise af og tiltrækkende at se på, og at det også var godt at få indsigt af, og hun tog af frugten og spiste. Hun gav den også til sin mand, der var hos hende, og han spiste. Der sagde Gud til slangen, fordi du har gjort dette, skal du være forbandet blandt al kvæg og blandt alle vilde dyr. På din bu skal du krybe, og støv skal du æde alle dine dage. Jeg sætter fjendskab mellem dig og kvinden, mellem dit afkom og hendes. Hendes afkom skal knuse dit hoved, og du skal bide hendes afkom i hælen. Come to raise the lonely. You die.
Herren sagde til Abraham, forlad dit land og din slægt og din fars hus og drag til det land, jeg vil vise dig. Jeg vil gøre dig til et stort folk og velsigne dig. Jeg vil gøre dit navn stort, og du skal være en velsignelse. Jeg vil velsigne dem, der velsigner dig, og den, der forbander dig, vil jeg forbande. I dig skal alle jordens slægter velsignes.
Det folk, der vandrer i mørket, skal se et stort lys. Lyset skinner for dem, der bor i mørkets land. Du gør jubelen stærk. Du gør glæden stor. De glæder sig for dit ansigt, som man glæder sig over høsten, som man jubler, når man deler byttet. For det tyngende å, stangen over deres skulder og slavefodens kæp brækker du som midjansdag. Hver støvle, der tramper i larmen, og kappen, der er sølet i blod, skal brændes og fortæres af ild. For et barn er født os, en søn er givet os, og herredømmet skal ligge på hans skulder. Man skal kalde ham underfuld rådgiver, vældig Gud, evighedsfader, fredsfyrste. Stort er herredømmet, freden uden ophør over Davids trone og over hans rige, så han kan grundfæste det og understøtte det med ret og retfærdighed fra nu af og til evigtid. Thank you.
englen hos Maria. Englen Gabriel blev sendt fra Gud til en by i Galilea, der hedder Nazaret, til en jomfru, der var forlovet med en mand, som hed Josef, og var i Davids hus. Jomfruens navn var Maria. Og englen kom ind til hende og hilste hende med ordene: Herren med dig, du benåede. Hun blev forfærdet over de ord og spurgte sig selv, hvad denne hilsen skulle betyde. Der sagde englen til hende: Frygt ikke, Maria, for du har fundet noget for Gud. Se, du skal blive med barn og føde en søn, og du skal give ham navnet Jesus. Han skal blive stor og kaldes den højeste søn, og Gud Herren skal give ham hans fader Davids trone. Han skal være konge over Jakobs hus til evig tid, og der skal ikke være ende på hans rige. Maria sagde til englen: Hvordan skal det gå til? Jeg har aldrig været sammen med en mand. Englen svarede hende: Helligånden skal komme over dig, og den højeste kraft skal overskygge dig. Derfor skal det barn, der bliver født, også kaldes helligt, Guds søn.
Og det skete i de dage, at der udgik en befaling fra kejser Augustus om at holde folketælling i hele verden. Det var den første folketælling med Quirinus, han var statholder i Syrien, og alle drog hen for at lade sig indskrive hver til sin by. Også Josef drog op fra byen Nazareth i Galilea til Judæa til Davids by, som hedder Bethlehem, fordi han var af Davids hus og slægt, for at lade sig indskrive sammen med Maria, sin forlovede, som ventede et barn. Og mens de var der, kom tiden, da hun skulle føde, og hun fødte sin søn, den første fødte, og svøbte ham og lagde ham i en krybbe, for der var ikke plads i herberget. I den samme egen var der hyrder, som lå ude på marken og holdt nattevagt over deres jord. Der stod Herrens engel for dem, og Herrens herlighed strålede om dem, og de blev grebet af stor frygt. Men englen sagde til dem, frygt ikke, til jeg forkynder jer en stor glæde, som skal være for hele folket. I dag er der født jer en frelser i Davids by. Han er Kristus, Herren. Og det der er tegnet, I får. I skal finde et barn, som er svøbt og ligger i en krybbe. Og med et var der sammen med englen en himmelsk hærskare, som lovpriste Gud og sang, ære være Gud i det højeste og på jorden. Fred til mennesker med Guds velbehag. Hyrder og engle. Da englene havde forladt dem og var vendt tilbage til himlen, sagde hyrderne til hinanden, lad os gå ind til Bethlehem og se det, som er sket, og som Herren har forkyndt os. De skyndte sig derhen og fandt Maria og Josef sammen med barnet, der lå i krybben.
Da de havde set det, fortalte de, hvad der blev sagt til dem om dette barn, og alle, der hørte det, undrede sig over, hvad hyrderne fortalte dem. Men Maria gemte alle disse ord i sit hjerte og grundede over dem. Så vendte hyrderne tilbage og priste og lovede Gud for alt, hvad de havde hørt og set, sådan som det var blevet sagt til dem. Om mig, handler om dig, dag du.
I begyndelsen var ordet, og ordet var hos Gud, og ordet var Gud. Han var i begyndelsen hos Gud. Alt blev til ved ham, og uden ham blev intet til af det, som er. I ham var liv, og livet var menneskers lys. Og lyset skinner i mørket, og mørket greb det ikke. Lyset, det sande lys, som oplyser et hvert menneske, var ved at komme til verden. Han var i verden, og verden var blevet til ved ham. Og verden kendte ham ikke. Han kom til sit eget, og hans egne tog ikke imod ham. Men alle dem, der tog imod ham, gav han ret til at blive Guds børn. Dem, der tror på hans navn, de er ikke født af blod, ikke af køds vilje, men af mands, ikke af mands vilje, men af Gud. Og ordet blev kød og tog boligt iblandt os. Og vi så hans herlighed, en herlighed, som den enebårne har det fra faderen, fuld af nåde og af sandhed. Amen. I år tror jeg, der er mange, der oplever, at julen, den ikke på den måde rimer på noget fredfyldt. Der er mange bekymringer, som på en eller anden måde er i skarp konkurrence med det, som vi egentlig gerne ville, at julen den skulle handle om. Fred, om idyl, om hygge. Og netop fordi det er sådan, ja, så bliver det nemlig nemt, at det den der fred og idyl og hygge, det bliver nærmest noget, vi kommer til at lade som om er der. Fordi den skal jo være der. Også selvom den i virkeligheden ikke er der. Men vi ved godt, bag ved alt det der, at der er regninger, som er svært ved at blive betalt. Der er familierelationer, der ikke fungerer. Der er nogen, vi savner. Og i det hele taget, så er der mange ting, som skriger stik modsat af det, som vi synes, vi skulle fejre i den her december. For oftest, så er det fuldstændig umuligt at trykke pause på virkeligheden og på vores virkelighed, for den følger altid med. Så hvad gør vi så ved det? Skal vi aflyse julen? Der er en forening, som har lavet et julelys med 25 dage. Den tæller ikke ned til juleaften. Det tæller ned til, at julen er slut. Som vi lige hørte lige før, så handler det om Jesus. Jesus blev født, som vi hørte det juleevangeliet, som Kjeld han læste op lige før. Men og hvad så? Jo, man kan måske sige, at det er noget betryggende ved det der med, at Jesus han var jo den menneske. Han kan sætte sig ind i, hvad det er, vi føler, hvad vi gennemgår. Jamen, det løser jo ingenting, at Jesus han var et menneske. Jeg er et menneske. Jeg kan sagtens sætte mig ind i det med, at pengene er små på grund af inflation, eller en sorg over et familiemedlem, der ikke er længere, eller det ulykkelige over det, at livet ikke gik den gang og den vej, som man nu engang havde håbet, det skulle gøre. Men bare fordi jeg kan forstå det, så er det jo ikke ensbetydende med, at det kommer til at være den særlig stor hjælp for dem, som oplever det her, bare i langt, langt, langt større skala. Så hvad er det præcis, vi fejrer? Og er det en jul, vi kender til her? Er den virkelig værd at fejre? Og på nogle områder, der vil jeg gerne være den første til at sige nej. For julen, den bliver i højere og højere grad en fest for de velstillede. En fest for dem, som er heldige. En fest for dem, som ikke rigtig har noget at klemme. Hvorimod dem, som ikke har mulighed for at fejre den gode, gamle danske jul, oplever, at deres uformåen den bliver udstillet, om i hvert fald ikke overfor i hvert fald ikke andre end dem selv. Den jul, der handler om at være flottest, den der handler om at være hyggeligst og mest idyllisk, nej, den er ikke værd at fejre. Fordi hvad er det, vi skal fejre der? Det er jo kun et ræs. Et ræs og en skrue, der aldrig får ende. C.S. Lewis, ham der skrev Narnia-bøgerne blandt andet, han forestiller sig nogle folk, som kommer fra en anden civilisation, som kommer til Vesten, og ligesom skal lave en eller anden form for feltstudie. Og de opdager så det her meget mærkelige koncept, de her folk fejrer, der hedder jul. Og så skriver de nogle beretninger hjem,
hvor de prøver at forklare, hvad det er, de ser, og hvad det er, der sådan, hvad det er, de går op i, de her mærkelige mennesker, der fejrer jul. Vi kommer ind midt i det, hvor det handler om julekort og julegaver. Men, og så skriver han, men efter at have købt så mange julekort, som de nu engang tror er tilstrækkelige, så vender de tilbage til deres huse og finder der lignende kort, som andre har sendt til dem. Og når de finder nogen kort fra nogen, som de selv har sendt kort til, så smider de dem væk, og så takker de guderne for, at dette arbejde i det mindste er over for i år. Men når de finder kort fra nogen, som de ikke selv har sendt til, der slår de sig for brystet og jamrer og udtaler forbandelser mod afsenderen. Og efter tilstrækkeligt at have beklaget deres ulykke, der tager de igen deres støvler på og går ud i tågen og regnen og køber også kort til dem. De sender også gaver til hinanden. Og her lider de af det samme som med kortene, eller endnu værre faktisk. For enhver borger skal gætte værdien af den gave, som enhver ven vil sende til sig, så han kan sende en gave af den samme værdi retur, uanset om han har råd til det eller ej. Og de gaver, de køber til hinanden, er sådanne ting, som ingen nogensinde vil have købt til sig selv. For sælgerne, der forstår skik og brug, og selvom de ting, de sælger, er ubrugelige og latterlige, og det ikke har været muligt at få den solgt i det indeværende år, så kan de nu sælge det som julegaver. Og selvom disse folk påstår, at de mangler tilstrækkelige nødvendige ting, såsom metal og læder, træ og papir, går det hvert år en utrolig mængde af disse ting til spilde i det, de bliver til gaver. Således C.S. Lewis. Alt det der med barnet i krybben, og englene på marken, og julefred osv., det kan meget, meget let for os blive et skalkeskjul for alt muligt andet. Og ikke mindst en højtid, som kommer til at handle om at leve op til nogle usagte forventninger, frem for at fejre indholdet af den krybbe, som stod i Bethlehem omkring år 0. Den tekst, jeg lige læste lige her før, og ordet blev kød og tog bolig blandt os, udtrykker faktisk kernen i det, vi fejrer. Det er det, det handler om. Ordet, som Jesus her bliver kaldt. Intet af det, som er, det er blevet til, hvis ikke han var her. Og det er ham, alt liv udgår fra. Det er ham, der er menneskers lys. Og helt centralt, han blev kød, og han tog bolig iblandt os. Julen, den er kun og udelukkende værd at fejre, hvis det barn, der lå i krybben, virkelig er den Gud, som har skabt hele verden, og som er menneskers lys, hvorfra alt liv udgår. Hvis ikke Jesus er Gud, ja, så er det da bedøvende ligegyldigt, om han blev født eller ej. For hvordan i alverden ville han så kunne hjælpe os, hvis han bare var et almindeligt lille barn i en krybbe? Julen kommer så farligt let til at handle om alt det, vi burde gøre. Alt det, som vi heller ikke kan gøre. Og alt det, som på en eller anden måde går stik imod det, som vi har drømt om. Men den første jul, den handlede faktisk om noget så stort, at folk blev så forbavset, at de var ude af stand til at gøre noget som helst. Og det er det, der er pointen. For hvis det er sandt, hvis Jesus han bare var et lille barn og intet andet, ja, så burde vi sådan set aflyse det hele. Fordi så er julen, det er bare en fest, hvor vi bytter gaver med hinanden, som indeholder ting, som vi virkelig ikke rigtig har behov for. Og hvis det ikke er mere end det, ja, så er det jo latterligt. Men omvendt, hvis nu det er sandt. Hvis nu det er sandt, at Jesus Kristus var, og han er Gud, den almægtige søn. Hvis det barn virkelig var ham, som har været med til at skabe verden, og som har al magt i himlen og på jorden. Hvis han er blevet et menneske, hvis han har valgt at bosætte sig imellem os alle, så betyder det, ja, dels, at julen virkelig er værd at fejre, men også, at vi ikke længere behøver at lade som om. For som en har sagt, Jesus han er ikke interesseret i det pæne. Jesus han er interesseret i det virkelige. Ellers var han aldrig blevet menneske. Men når nu han er blevet et menneske, så betyder det faktisk, at den almægtige Gud, der er ikke noget, der er mere vigtigt for ham, end netop dig og mig, og det vi oplever, og det vi går igennem. For ordet, det blev kød, og det tog bolig blandt os.
Jesus han kom til vores jord, ikke bare for sådan at se, hvordan vi har det, men for netop at gå i døden for os. For at erfare og gennemleve enhver lidelse, som du og jeg, vi oplever i det her liv. Jesus Kristus, han er den skabende Gud, som ikke bare ved, hvordan universet er bygget op, og hvordan det er skabt, fordi han har selv gjort det. Men Jesus Kristus, han er den Gud, som har mærket det, du mærker på din egen krop. Jesus er det barn, som vi kan sætte al vores håb til. For det, han har vundet til os, det er et evigt håb om, at freden, den vil en dag komme, og den vil en dag sejre. Så det onde, det uretfærdige, det falske, det har ikke det sidste ord. Han, som lå i krybben julenat, han har vundet. Og hans fred, som overgår al forstand, vil også bevare os og i troen føre os til det evige liv. Nu vil vi synge fællessalmen, dejlig er jorden sammen. Og jeg opfordrer til, at under sidste vers, det tredje vers, at der rejser vi os op. Lad os synge. Skal have det sind over for hinanden, som var i Kristus Jesus. Han, som havde Guds skikkelse, han regnede det ikke for et rov at være lige med Gud, men gav afkald på det. Han tog en tjeners skikkelse på, og han blev menneskerlig. Og at han var trådt frem som et menneske, så ydmygede han sig og blev lydig ind til døden, ja, døden på et kors. Derfor har Gud højt ophøjet ham og stænket ham navnet over alle navne, for at i Jesu navn hver knæ skal bøje sig i himlen og på jorden og under jorden, og hver tunge bekende, Jesus Kristus er Herre
til Gud Faders ære. Amen. Lad os sammen i kor bede Fader vor. Fader vor, du som er i himlene, hellige blive dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke ind i fristelse, men fri os fra det onde. Til dit er riget, og magten og æren i evighed. Amen. Og bed jer rejse jer og modtage Herrens velsignelse. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lad sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfte sit ansigt mod dig og give dig fred. I Faderens og i Sønnens og i Helligåndens navn. Amen. Så jeg ønsker jer alle sammen en rigtig glædelig advent og en god jul, når vi kommer så langt. Tak for nu.